Nye leaks omkring Pet Simulators kommende opdatering, så med når vi tjekker dem ud, samt siger farvel til tech-updaten. Husk samtidig at abonnere her på kanalen for flere videoer som denne. Vinterkollektionen er ude, for købt en cookie hoodie eller krus, vinterhalsteklæde eller hue. Det samt meget andet kan du finde på tonskjold.dk/merch. Velkommen til endnu en episode. Goddag, goddag, og jeg håber, I har glædet jer. Det er super lang tid siden, og jeg har ikke spillet det her spil siden sidst, men jeg tænkte i dag, så skulle vi prøve at spille det, fordi der er nemlig en ny opdatering lige rundt om hjørnet i Pet Simulator. Og jeg ved, der er kommet sådan nogle leaks her og der med, hvad for nogle nye pets, der er kommet. I kender sikkert i forvejen alle de nye leaks osv. Så det vil jeg ikke rigtig bruge størstedelen af tiden på i dag i hvert fald. Jeg bruger noget af det, men ikke størstedelen. Fordi har jeg været klog nok til at proppe noget i Dark Matter-maskinen? Det plejer ikke at være tilfældet, vel? Nej, det er løgn, man! Okay, så god og den her. Den sidste huge cat, jeg havde, har jeg lige mistet. Fordi den åbenbart var duplikeret. Jamen, det er super. Jamen, det er perfekt. Så kommer man tilbage, ikke? Og så hopper på for en dejlig, fed episode. Og så mister man en til huge cat. Hvis I ikke ved, hvorfor jeg griner, ikke? Og så er det selvfølgelig, fordi at jeg har mistet, jeg tror, det er 7 af festive huge cats lige nu. Sådan i alt. Og det er bare sådan, det begynder at blive lidt. Okay, jeg har været klog nok. Okay, der er masser af Dark Matter pets. Men det begynder lidt at blive sådan ret humoristisk. Men jeg kommer aldrig nogensinde til trade mere. Hvis vi lige smutter i spawn, så kan I nemlig se, at her hvor jeg optager det, ikke også, så er der lige over 2 dage til den nye opdatering kommer. Og jeg kommer til at spille den nye opdatering, eller i hvert fald lige prøve den af, se hvad det er for noget. Så bare glæder til det. Men prøv lige at se. Lidt over 2 dage. Jeg glæder mig sygt meget til den, fordi jeg har ventet på en opdatering i noget tid nu, ikke også. Fordi jeg ikke rigtig kunne lave noget med TechCoin, fordi alle mine huskat. Åh, nej! Okay. Og efter forrige episode, så var der mange af jer, hvis I ikke ved det. Forrige episode handler om, at jeg forklarer lidt, hvorfor jeg overvejede at stoppe med at spille Pet Simulator X. Fordi at jeg blev skammet for masser af huskat. Og så lige i dag, så blev jeg opdaget, at det var endnu en huskat. Det var det, ikke også? Der er mange af jer, der i forrige episode har skrevet til mig af kommentarer, at I gerne vil give mig pets og så videre, og give mig masser af huskat. Og jeg vil bare lige sige tak for tilbud, men jeg tænker, det var nok huge cat for den her gang. Jeg tror aldrig, jeg får en huge cat igen. Nu må vi se på det, ikke også? Og den er ikke herinde i banken, vel? Nope. Ingen herinde i banken, men jeg har fået masser af invite. Jeg tænker lige, at hurtigt går igennem alle. Okay, så er alle invitesene gået igennem. Har Munk har ikke skaffet pit? Hvorfor har Munk ikke skaffet pit? Munk, du skal i gang. Ellers så stjæler alle dine diamant. Nej, det er løg, man. Okay, så jeg har bogstaveligt talt ikke flere huge cat. Sådan overhovedet. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg har brugt masser af Robux på det her med at skaffe de her sådan super awesome limited time pits. Og jeg ved ikke rigtigt, om jeg har lyst til at bruge flere Robux på det. Mest af alt, fordi jeg har mistet så meget, som vi har på det. Men den nye opdatering er jo lige rundt om hjørnet. Og nej, vi gør det ikke. Jeg kommer ikke til det. Jeg kommer ikke til at bruge flere Robux på det her spil. Men tænker, det vil skægge også. Det er, at jeg har ikke særlig mange tech-konti. Jeg er faktisk lidt i tvivl, om vi har meget eller rigtig, rigtig lidt. Fordi lige nu, så har vi 628 millioner, ikke også, tech-konti. Det er ikke rigtig noget af det. Nej, det er nærmest ingenting. Det er faktisk noget. Okay, jamen, jeg tænker da lige, vi putter en booster på, og så lad os åbne alle de ting der. Og så hvad er det, vi skal? Vi er ultralock, ikke også? Kvartere det, og så åben. Altså, det vi går efter nu her, det er selvfølgelig en af de der huge hacked cats. Men nok om det, kunne du gå ind, er der masser af jer derude, der er på spil. Spillet med Pet Simulator X. En masse Pet Simulator X. Har I åbnet en fest, sådan en huge hack cat? Jeg har hørt, at chancen skulle være super, super lav. Vi kan lige prøve, hvor meget har vi tilbage? 400. Og så vi kan lige prøve at smutte hen, ikke også? Lidt tage et hurtigt kig på, hvad er det, de nye pets, der er for noget? Eller ikke de nye pets. De der huge hack cat. Hvor mange er der egentlig åbnet dem med tiden? Lad os kigge på det. Det er dem her, der åbner 590 huge hacked cat. Ja, yeah, det er 4.200 Ryvans. Nej. Dem havde vi 2 af på et tidspunkt. Ja, yeah. Det er da ikke super meget godt ved. En ting, der dog er mega nice. Her lige om lidt, når der kommer en ny opdatering, så er det vist noget med, at vi kan trade de her exclusives her, som vi købte i denne opdatering. Og den eneste grund til at åbne de her æg her, det er ikke fordi, vi sådan får de nuværende pits og så videre, fordi dem skal vi ikke bruge til en dyt. De er stedet ingenting. Det jeg håber på. Det er inderst inden
jeg håber på at få en huge tag kat, okay? Chancen for det, det er rigtig, rigtig lavt. I hele den periode, hvor den her opdatering har været ude, så er der kun de der, som var det 95, der blev åbnet. Ja, det er jo ingenting i forhold til huge Santa katte eller festive katte og alt muligt. Ikke rigtig noget super vigtigt, vi har fået. Vi har faktisk fået ingenting. Lige heroppe, der var nogle lille der, hvis jeg også dem er slået fra. Indtil videre, så har vi ikke fået en dyt. Vi har ikke fået nogen myfikals, vi har i hvert fald ikke fået nogen exclusives, men det er heller ikke forventet. Desværre ingen exclusives. Så mange penge er vi tilbage. Vi har lidt over 100.000 eller 100 milliarder tilbage. Billioner, hvad man nu kalder det. Og jeg tænker, her bagefter, så smutter vi ind. Tag et lille kig på de nye sådan leaks, der er kommet. Nu skal I nemlig bare se her. Vi står nemlig lige nu i RBXG. Leaks. Det er et spil i Roblox. Hvis jeg husker, skal jeg nok lige lægge link til nede i beskrivelsen. Men det er et spil i Roblox, som laver leaks og propper dem ind i spillet, så vi kan se dem i et spil i Roblox. Det er Pet Simulator X Leaks, og det er noget med, at de alle sammen skulle være herinde. The leaks in this room er ægte. Okay, så alle de her leaks er det ægte leaks. Okay, så jeg tror 100%, at det bliver sådan en Atlantis undervandsopdatering, vi kommer ud i. Hvor er de nye pet? Jeg ved, de nye pet er altså. Hvad står der? Names er Fairy Queen, Koala. Hvad er det her? Det her, det er hvad, der muligvis vil komme exclusives i fremtiden. Og prøv at se! Der er en narval, var jeg lige ved at sige. Det passer ikke. En spækhugger, man. Ej, hvor nice. Men der er kommet alle de her super... Koalaen forstår jeg ikke, hvorfor det skulle være en exclusive. Men det var det, jeg ikke også. Men her kan vi se nogle af de nye Aslottles. Men ja, yeah, det her, det er nogle af de nye. Aslottle, Holland, Tuxalottle, Monster Party, Astral, Greek og Storm. Oh boy. Men udover, at vi får vandopdatering, ikke også? Så hvis det ikke kommer i denne opdatering, det gør det muligvis. Så kommer der også så, at man kan customize ens pet. Følg med mig, fordi hvis vi kigger her, så kan I se, at petsene, de har blandt andet solbriller på, og de har sådan monokle og tophat og alt muligt. Jeg tror, man kommer til at kunne få, hvis man ikke direkte får pets med skins på, at man så kan sådan få de skins på en eller anden mærkelig måde. Ny trading, at man kan trade skins og så videre til ens pet. Ved den stil, ikke også? Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at fungere, men det lyder i hvert fald super awesome, hvis det er tilfældet. Så det vil være en ny og anderledes måde at trade på, hvis det bliver en ting. Men i hvert fald, der kommer skins på en eller anden mærkelig måde til alle de her pets her. Aslottles. Det her, det er alle de nye. Eller i hvert fald nogle af dem. Der kommer sikkert sygt mange flere. Jeg håber, der kommer flere end det her. Men hvad er det her? Jeg har sagt mit job op. Preston uploader bare alt for mange Aslottles. Okay, så det der, det håber jeg en af developersne med. Åh, hvor er det godt. Hvad er det her? En service. Er det her sådan type added eller noget den stil? Det kan være, det kommer på et tidspunkt. Her kan vi se alle de leakede pets på en UI. Og så klik det menu, den klik... Jeg prøver. Klik det menu button, den klikker en leaks. Ja. Oh boy. Åben leaks. Det er lidt mærkeligt sådan til sidesæt, men det var det. Obama kan... Ja, vel ja. Aha. Så det her... Okay, så det her, hvis I ikke ved, det her er sådan tekstur. Til alle de nye pets, de ligner meget hinanden, to be honest, ikke også? Er vi enige? Der er brugt sådan rimelig mange af de samme teksturer. Men her er nogle af modellerne, teksturerne. Her var en ny at tale om. Okay. Så det, jeg troede før, ikke også, det er, at nogle af de pets får skins på. Men det ligner faktisk, at det er nogle specifikke pets, der får skins på. Jeg troede ellers, det var sådan noget med, at man kunne trade de nye sådan kostymer, eller hvad man kalder det, til petsene. Det ser åbenbart ikke sådan ud alligevel. Oh boy. Her var en af dem, jeg talte om. Dem der med solbrillerne. Super awesome. Okay, så jeg tror ikke... Nej. Der er nærmest ikke andet end det. Så det var alle de leaks, der er kommet indtil videre. Jeg ved, hvad jeg glæder mig til. Jeg glæder mig til den nye opdatering. Det er det nok den opdatering, hvor jeg går mest op i alle de sådan ting, der kommer i opdateringen. Der er masser af plads til leaks her, men det er ikke rigtig udfyldt, vel? Lad os tage et kig på det. Ingen huge cats. Det er seriøst. det er seriøst. Nederen, man. Okay, så vi har alle de her exclusives, ikke også? Dem glæder mig sygt meget til sådan at... Jeg ved ikke engang, om jeg kommer til at trade dem, ikke? Jeg ved ikke engang, om jeg kommer til at ture trade de her ting væk mere. Hvad er folk død op på at power? Power Max er nød op på 5-2. Det er... Ved, hvor meget mere det er end mig. Top 1-spilleren i hele verden, ikke også? Har næsten 34 gange mere power, end jeg har. Og jeg synes, jeg har nogle sådan ekstremt gode pets her øverst. Men hele hans inventory må være fyldt med de her sådan Dark Matter 404 Demons, man. Det er jo sygt. Og det her på sådan for ikke så lang tid siden, det var top 1. Ja, det er nu top 100. det er jo vanvittigt, hvad folk de har power lige nu. Men jeg havde faktisk ikke meget mere til dagens episode, andet end vi har åbnet en
nogle æg. Jeg tjekker de nye leaks ud. Jeg er kommet tilbage til Pet Simulator efter sådan lidt pause. Eller tilbage og tilbage. Nu vil vi lige tage et kig på det, ikke også? Men hvis I gerne vil se mere af Pet Simulator X, så smid videoen et like samtidig med. Så fortæl mig nede i kommentarfeltet og abonner her på kanalen for fremtidig indhold. Og så vil jeg sige, at min arbejde er tåndskold. Der er en stor fornøjelse. Og se for næste gang. Bye!